Hej så alle sammen, det er Sofie Grillfilm her, og vi har Sofus med, og vi har Asger. Hey, bare lige så I ved det. Det er Altså, jeg skulle da også med i Sofie Grillfilm. Ikke også? Ja. Det er fint. Nå, men i dag så laver vi en 10 top special med Beam Busle Channel, så har vi sat den sådan op. Og hvad det hedder, vi vil da bare gå i gang. Ja. Og nej, vi skal sgu lige forklare det. Altså, hvis vi, den der spiller flest ud, den får en udfordring, og det finder vi på. Ja. Så vi har ikke fundet på det endnu. Den det bliver synes vi bliver spændende. sjov. Det bliver mere spændende. Ja. Okay. Lad os gå i gang. Vi tager den her. Den blå. Det er tandpasta eller blåbær. Ja. Okay. Okay, er I klar? Nej, vi tager den ind i munden, men vi tykker ikke endnu. Okay. Er I klar? 1, 2, 3, nu. Ej, jeg fik tandpasta. Tandpasta. Men den er ikke så slem. Jeg ved godt, der er mange, der siger det, men det er den ikke. Ej, det sidder fast i tænderne, det er ret irriterende. Hvad så med dig, Asger? Forklar dig selv, imens vi tager en ny. Han er en dreng. Ja, nu har du forklaret ham. Så er det dig, Christian? Eller? What? Du er sgu da ikke... Nå, sådan der. Det er godt. Okay, vi tager den her grønne nu. Ja, og det er nyslået græs eller... Lime. Saftig pære. Nej, det er lime. Det er lime. Det er vist lime, ja. Okay. Ja, jeg er helt sådan uheldig i den her leg. Ej, for helvede, jeg har fået nyslået græs. Den er værre end tandpasta. Meget. Ej. Men jeg spiller ikke ud, jeg kan godt klare det. Kan jeg godt. Så svært det så, ja. Hvad? Hvad fik du? Nyslået græs. Okay. Ej, den her. Og nu kommer vi til en værst. Det er enten lakrids eller Og jeg kan ikke- stingspray. Jeg kan lige så godt sige, Jeg kan hader ikke den her. jeg kan ikke lide nogen. Så Jeg hader den her. jeg skal til det Jeg kan godt lide lakrids, til men jeg kan kraftedeme ikke lide stingspray. Det tror jeg ikke, der er så mange, der kan lide. Nej, okay. Okay. 3, 2, 1, nu. Yes, jeg fik lakrids! Hvad? Nej! Jeg fik lakrids! Jeg kan ikke spise den her. Ej, jeg skal ikke på... Jeg skal bare... Hvad spiser du? Stinkespray. Fuck, det lugter. Fuck, det lugter. Jeg kan ikke... Ej, det lugter seriøst. Jeg kan lige tykke den gode smag færdig. Fik du det? Nej. Fuck, det lugter. Fuck, jeg kan ikke holde det ud. Jeg kan ikke sluge den. Du skulle faktisk lige tykke den igennem. Ej, jeg kan ikke sluge den. Jeg kan ikke sluge den. Og... Så kan vi videre til den næste. Nej! Næste. Det er enten rådne æg, eller hvad var det? Butterpopcorn hedder det. Ja, butterpopcorn eller rødne ikke så god alligevel. Så. Nej, så... 3, Ej, Asger for helvede. 2, 1. Nu. Jeg kan ikke spise den. Okay, jeg har en. Jeg skal spille. Jeg brækker mig selv. Spyt den ud. Jeg fik butterpopcorn. Jeg fik rødne æg. Jeg fik butterpopcorn. Asger spyt den ud. Nej. Jeg står til Ej. Ja. Spyt den ud, Asger. Fuck, jeg er nødt til at have noget vand, jeg er. Oh my god, jeg brækker mig seriøst. Mand. Så fik vi alle sammen en alligevel. Okay. Men imens så er jeg over at tage noget vand. Jeg tager også noget vand. Imens de er over at tage noget vand. Så, hvad det hedder. Fuck, det lugter. Skal vi tage det næste? Ja. Så,
så vil jeg lige sige tusind tak for igen. Jeg har lavet en sejt video, men tusind tak for 10 subs. Og Jeg finder lige noget til dig. Og hvad det hedder. Ja. Og 500 snart visninger. Værsgo. Nej, tak. Jo, fordi vi andre har lost den. Jeg skulle også finde hånden. En værsgo. Den er du, fordi du er bagud. Okay. Er jeg klar? Med den. Fuck, jeg glemte at sige, hvad det var. Nå ja, Det det stik- er Tutti Frutti, og det stinkte sokker. Det er fucking lækkert. Tror det Frutti? Okay, er I klar? Jeg kan stadig nok 3, 1, nu. Trutti Frutti! Trutti Frutti! Sorbus! Vi fører Sorbus! Nej, gør sgu dig. Jo, du har 2 i. Vi har 1. Gæt hvad hun spiller ud. Ja, den der spiller først ud. Den taber. Det ved du godt. Det vidste jeg. Fuck, jeg troede, det var den, der fik flest gode. Nej. Ej, noget lort. Ej, for helvede. Løg. Fuck, for lol. Nå. Så er jeg lige pludselig bagud. Ja, men du... Nej, jeg kommer... Hvis jeg... Næste. Hundemad eller chokoladepudding? Ja, hvis jeg får hundemad... Jeg kan det. Jeg spiller nu med det samme. Jeg kan ikke Jeg hundemad. tager hundemad. Jeg prøver at drikke. Asger, så tag den i hånden. Ej, det er noget lort. Den lugter af hundemad. Nej, jeg bytter med en. Skal jeg bytte? Ja. Nej, ikke hvis det lugter af hundemad for helvede. Den her lugter. Den her lugter budding. Den tror over hundemad, det er lort. Ej, fuck. Okay, er I klar? 3, 2. Asger, må du spise? Ej, 2. jeg har ikke. 3, 2, 1. Ja, det er noget lort. Jeg fik chokoladepudding det første gang. Ej, det lugter af hundemad ud i din hoved. Ej, jeg kan ikke spille den ud. Ej, chokoladepudding smager altså ikke godt. Men det smager i hvert fald bedre end hundemad. Jeg kan ikke spille den ud. Jeg kan ikke lade den. Jeg kan ikke. Så spil den ud, så. Ej, jeg kan ikke kraft ikke gøre det. Det var det rønne, det var noget mere til nu. Ja, det bliver sjovt. Asger, du. Og jeg kunne kraftedeme ikke. Så taber det her. Ej, Asger, for helvede. Spiser du hundemad? Ja. Jeg sidder over hundemad. Og det er altså sådan noget vådt hundemad. Ad. Nu sidder jeg her i stedet for. Så kan man ikke Det var ikke dårligt. Ja, men jeg er klar. Det er fint. Okay, den er heller ikke så dårlig. Enten kokosnød eller babyservietter. Og babyservietter, det er Baby. fucking lækker. 3, 2, 1. Nej, stop. Så kom den i gang. 3, 2, 1. Ej, det fik kokos. Er det egentlig med lort på? Ja. Nej. Baby, det er vådservietter sauce. Ej, Ej, det for helvede, jeg får kokos. jeg spændte den ud. Det smager altså ikke så galt. Jeg er lige slugt den. Jeg vil hellere babyøs, end jeg vil have kokos nu. Jeg vil have kokosnød baby whip. Selvfølgelig. Heller det er også det, der er meningen med Bean Boozled. Hvor dum kan man være? Hvad skal man ikke se dig? Nej, det er sikkert fordi, jeg skulle til at brække mig. Okay. Nå, skal vi gå til næste? Ej, nej. Det er den værste nu. Det er anden sidste, det her. Bussemand, eller så er det Juicy Pear. Det er lækkert. Det er seriøst. Bussemand, det er i stedet for... Bussemand og saftig pære. Ja. Okay. 3, 2, 1. Saftig pære! Nej. Okay. Jeg kan ikke den der brække, så jeg skal have den her. Jeg skal have den her. Ej, Asger har overhovedet spillet noget ud. Nej, fordi...
Den er budt, man kan smage helvede til. Jeg tror da godt, du vil lide bussemad så meget, du piller. Skal jeg så? Ej! Hvad er galt med dig? Smid den derud. Så har jeg spist den. Okay, fedt for dig. Nu er vi nået til den næste. Nej, vi er her. Jo, vi er. Nej, du er så grebet. Når du æder din fucking Bean Boozled. Fuck. Du skulle prøve at lukke til min ånde. Nej, tak. Har du slugt den? Nej. Væk den ud? Nej, vel. Okay. I'm nået til den næste. Det er Jeg har fucking bræk eller fersk. Jeg har aldrig fået Eller fersk. jeg har tabt nu. Ja, det var sådan for dig, så skulle jeg Så blev det ikke bræk. Okay. lige. Jo, vi skal lede den. Okay. Go! Nej, jeg kan ikke lede den. Asko. Det her det er lortelej. Nej, det er mega sjovt. Fuck, der kom en flue. Okay, så man kan se det igen. Er I klar? Ja, jeg spytter den ud. Det her, det er bræk 2, eller fersken. 1. Nej, jeg fik fersken. Nej, det er snyd. Jeg kunne lige så godt spytte den ud. Selvom jeg ikke engang har bidt i Jeg den. tager lige den her. Nej! Okay, vi ses, når der kommer en udfordring. Okay. Mandag. Okay. Goodbye! Goddag igen. Og velkommen til udfordringen. Og udfordringen er, at han skal have 3 beanboozled, hvor han bare skal gøre sådan. Og vi har valgt, mig og elsker. Det skal være hundemad. Og så fik han også en god, og han fik bræk. Det var den gode. Okay, det her, vi har tandpasta, det er den gode, så han har fået de her 3, og han skal bare med munden. Og han skal tykke 5 gange. Okay. Jeg trykker bare sådan. Og klar. Gør du bare det. 3. Hey, og de skal Fuck, jeg kan ikke. 3. Jeg kan ikke. Skal du have construct? 3. 2. 1. No! Du tog dem ikke engang i munden. Okay. Han har dem i hænderne. Nej, jeg har. Jo, du har. Nej. Fuck, det dufter godt. Ellers Fuck, jeg æder det. Jeg æder det. Jeg æder det sgu da. Sofus. Jeg synes, jeg kun for god. Fuck, det er lækkert, mand. Det kunne jeg sgu da æde for evigt. Og sådan sluttede videoen.